For helvede. Jeg kan sgu ikke komme så højt op med det ben her, mand. Prøv at køre lidt. Læser. Drej lige ud. Kom nu til, Læser. Drej lige ud. Jeg siger lige ud. Godt. Kør så. Ja, op og bakke. Gør det. Hvor det blæser. Godt. Kør så. Motionscykel. Så lægger bare, mand. Hold da op. Kør derud. Kom. Sådan, jeg skal holde bare her. Kør derud, mand. Kom nu i siden med dig, mand. Kom her. Derude, og så kan du cykle. Vi skal den her vej. Nej, det kan vi ikke som altså. Så går vi. Hej hej. Hej hej. Herude i siden skal du skal køre herinde. Sådan der. Ja. Der bliver ikke meget cykling her, det kan jeg godt se. Ja, det kan jeg også godt se. Men så skulle vi have været taget ud til Sville. Det blæser meget i dag. Ja, det er godt. Hvis det bliver bedre hver i morgen, så kan vi prøve, ikke? Ja. Så kører vi hjem nu. Klart afsted. Hvad så? Ja. Du kan også skal. Sådan der. Ja, kommer nogle nye vanskeligheder her. Kom så. Kør. Kom nu, Sebastian. Ja, efter Sissa. Godt, skat. Er du træt? Nej, ej, godt så.
Ja. Kom nu, Samantha. Playground, kom nu. Jeg skal ikke have Samantha med ud og cykle mere. Det er ikke forholdet. Sådan der. Ja, afsted. Det er godt, skat. Kom så, træd til. Fat op. Godt. Ja. Nu går det ned ad bakken. Det er lige godt her. Er den væk? Ja. Er guldsmeden væk? Nej, den er der stadigvæk. Er det rigtigt? Ja, den er lige der. Den har ikke lyst til at flytte sig. Og der var den. Ja. Første gang. Perfekt. Så låsen her. Sådan der. Godt. Jeg har nøglen. Det har jeg ikke, nej. Hvad tog vi først? Den her. Det var den der cykel først, og så bagefter var det min. Ja, så skal det svært at få. Min smukke lille cykel, nej. Det skal jeg lige så sige. Det er ikke meget større end dit. Sådan der. Det var meget bedre for det. Og så. Ja, ikke for tæt på. Bare hold der, ja. Så. Sådan der. Jeg kigger med her. Sådan der. Og final Og så? resultat. Nej. Tada! Det er vildt med. Her den skal ind. Sådan der. Smart. Så. Alt i orden? Alt i orden. Ja. Vent, lad mig lige tjekke noget. Vent, tjekke noget. Jeg ikke kigge for meget i det. Det holder. Det er på ingen sted. Ja, det er alt for tæt på. Hej Samantha. Grandpa Shark, do. Grandpa Shark, do. Grandpa Shark, let's go hunt, do. Let's go hunt, do. Let's go hunt, do. Let's go hunt.
Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Ja. Kom nu. Godt, Samantha. Efter storsøster. Ja, kom nu. Godt. Prøv at gøre det samme til mig. Godt, Samantha. Ja, du er virkelig dygtig. Du kan gøre det samme til mig. Se. Godt. Ja. Meget mere sikkert herude. Se bare, hun prøver at gøre det samme til mig. Når jeg gør sådan her. Vent lidt langsomt op, og så har du det. Pas på. Super. Kom så bare der. Der. Sådan bare. Ja, sådan der. Jeg skal så meget slippe filme hende. Kom så, klar. Kom så, vi kan. Der er en pigfugle. Pigfugle. Kom så. Kom så. Ja, kom så, du kan godt. Sådan. Der, hvor du skal. Der er det der en pigfugle. Hvad? Kom nu, Kenneth. Ja. Nej. Okay. Kom så, kør hurtigt. Hurtigt. Kom så, vi tager godt. Så gør vi hurtigere. Du kommer sidst og fanger dig. Og jeg kan ikke komme til, når du er så hurtigt. Det er virkelig noget. Ja, kom så. Godt så. Kæle så. Se, der er træer. Ja, kom så, Samantha. Wow. Vi kan se den heste. Ja, vi finder nogle heste. Så tror jeg, vi skal være den anden vej. Vi kan se den heste. Okay. Det er lidt langt fra. Pas nu på. Tak. Velbekomme. Der er shelters derinde. Det er så tit, jeg kommer her i skoven. Der, ja. Janissa, du skal lige være i nærheden af hende, ikke?
så. Pas på, at de er glatte, de der stammer der. Yep, Skøjter lige på. det er de. Skal Sisse hjælpe dig? Kan du hjælpe Sisse? Ja, hun klarer fint. Nej! Det er godt, Samantha. Jeg vil ikke hjælpe dig. Ja. Kom nu, fart på. Fordi han har skudt på rigtig mange svampe. Det er jo hendes egen fejl. Ja, det er det. Du vil heller ikke køre for langt væk. Ne? Så kan man sætte i kør. Det spiller meget godt der, den der. Så, ved du hvad det der kommer der? En lille hund. Ja. Ja. Så skal pas på, Samantha. Samantha. Ja. Er du ikke god til at cykle? Ja. Det synes jeg. Hej med dig. Ja. Hej. Så. Ja, de er fine også, skal. Og de er videre. Så. Kom. Så kører vi igen. Oh no! Hey! Far! Ja. Jeg fik mere end det, Brunne, jeg har. Og så cykel, så jeg ikke bare lige kan få lavet, vel? Så. Kom nu, Samantha. Samantha, tag din cykel. Ikke? Kører jeg bare lige cykel Kom nu. hen til dig. Du er så dygtig til at cykle, Samantha. Det Sisse kan jo ikke Kom. tage 2 cykler, vel? Kom nu, Samantha. Så kører vi hjem igen. Jeg tror, hun ligger i gang med at tisse. Hvad laver du? Hallo. Hallo. Så, nu kommer der en her. Kom så, Samantha.